Nu slipper vi guitarerne løs, mine damer og herrer. Og nu er Stevie Ray Vaughan. Det er faktisk bygget på en børnesang, mine damer og herrer. Så slipper vi de her to banditter løs. Og så kan I se, hvor de ender henne. Mary had a little lamb. På den side. Niels Jørgen Trans på bas, giver ham en hånd. Vi har Simon Brønder på trommer og Jesper Tyksen på saxofon.